Hej derude. I dag der skal vi snakke om vores rødhåndtamariner, som man kan se her. Det er lidt sjovt, fordi vi kalder dem godt nok rødhåndtamariner, men de har faktisk mere gule hænder, som man kan se. De bliver dog også kaldt gyldenholdentamariner i nogle tilfælde. Tamarinerne er en del af silkeabegruppen, og det er den mindste abegruppe, som vi har. De vejer omkring de 400-550 gram, og den lave vægt, som de har, det gør, at de kan kravle ud på de tyndeste grene op i træerne, og derved kan få nogle af de foderemner, som de større dyr ikke kan få fat i. Ude i naturen der vil deres føde hovedsageligt bestå af insekter og modne frugter og plantesaft som harpiks. De lever ude i den sydamerikanske regnskov, hvor de vil opholde sig i grupper på 2-6 individer. Her vil de alle sammen hjælpe hinanden med at forsvare og afmærke det 10 hektar store territorium, som de kan have. I gruppen har man som regel kun én hund, der får unger, men de er meget sociale dyr, så de hjælper alle sammen hinanden med at få til at hjælpe hinanden med yngelplejen og hjælpe med ungerne og sådan noget, passe dem og sådan noget. Som regel, når de får unger, så får de 2 unger. De kan dog også få 1 eller 3 unger, men 2 er sådan det, de som regel får. Og hvis man kigger lidt op her, så kan vi se, at vi har sådan en ræb, der går fra buret og så ud i vores park. Og det er simpelthen fordi, at på sigt håber vi på, at de kan, at de kan løbe frit rundt i parken. Og så har vi en klokke, vi ringer med, når vi fodrer, for at indikere, at de skal komme ind nu. Og det har virket godt før med andre aber, så vi håber, at det kan fungere lige så godt med dem her.